Men hvad mangler vi mere? Vi mangler noget lapis. Det ved jeg ikke helt, hvor fanden vi finder henne, men det støder vi jo nok på et eller andet tidspunkt. Skystone skal vi ned. Compressed, den har vi lige lavet. Secrets, den mangler vi. Lapis collection, og det er alle de her uld, halløj, crap ting. Ja, for helvede. Det er det der. Så det må vi også lige fikse. Men der er super mange dejlige quests i det her, så det er sådan lidt, lidt anderledes Minecraft i forhold til, hvad det plejer at være her på kanalen. Og jeg tænkte, det ville sgu egentlig være meget fedt lige at prøve noget andet, end bare sådan standard Minecraft. Så det skulle lidt lækkert at have lidt, der var sgu lige noget kiste her, raps. Det er simpelthen sword blades, nice, very nice, very nice, very nice. Så tager vi lige alt det her compressed ting. Og fjerner det hele her. Kæft, der er meget, mand. Holy damn. Der er godt nok mange ting hernede. Og det vilde er jo, at hvis jeg uncompresser det her, så fylder det jo bare gigantisk meget. Altså, det er virkelig, det er virkelig meget. Så nu fjerner vi lige det sidste her, sådan der, og så tager vi lige den der, bum, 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 og så har vi lige en fakkel her, vi lige skal have sat, fordi så er der lys over land endnu en gang. Og så skal vi lige have, det her kul her, breaker den normalt, det gør den. Der var lige tre. Sådan der, jeg tror sgu, der er tre hver her. Det er sgu meget lækkert. Fjerner vi lige det sidste her, sådan. Og det samme gør vi selvfølgelig også med de sidste fire her. Og så skal vi ned og se, om vi ikke kan få fat i noget af det her skystone her. Fordi jeg mener helt klart, at det ligger nede, hvor vi var før. Ved skelettet, hvor vi næsten var ved at dø. Hvad var det, forrige afsnit eller forrige afsnit igen? Det kan jeg sgu ikke huske, men det er i hvert fald hernede eller andet sted. Vi skal derned. Så der løber vi sgu lige ned. Men først så løber vi lige op med alle de her ting. Fordi der er ingen grund til, at vi mister det, hvis vi nu dør. Det vil være pænt øve. Mega meget øve. Og vi skal heller ikke løbe, fordi vi mister rimelig meget energi på det, så det gør vi heller ikke. Men lige nu, der smider vi lige alt det her dejlige sand og alt det her crap ind, som vi ikke lige har brug for. Det der, det ryger også lige ind. Og så har vi lige de der to der. Nu skal vi lige lure, hvad der er i her. Hvad er der i? Bone excavator. To bone excavators, simpelthen. Super. Men lad os da komme ned og se, om vi ikke kan finde noget dejligt skyblock, eller hvad det hedder, hernede. Hvad det er for noget. Eller om det er noget, vi skal mine ud på en eller anden måde. Er det her, vi skal ned? Det er lige her. Whoops. Skal vi lige have vores dejlige sværd frem her, som bare giver mega meget god skade. Så sidder der lige sådan en frækker. Så kom der. Så kom. Hvad er det, du vil, mand? Puder! Og den der. Og så skal vi lige have minet noget af det her ud her, hvis vi kan. Shit, det kommer til at tage... Det kommer sgu til at tage lidt tid. Måske en anden pickaxe vil være sagen. Vi kunne selvfølgelig også bare mine det der, men... det vil gøre det lidt nemmere. Men jeg tænker lige, vi skal lige se, om vi har en anden pickaxe. Jeg mener helt bestemt, at vi fik fat i en tidligere. Måske var det en flint pickaxe, jeg er ikke helt sikker. Men det skal vi lige have tjekket. Vi skal lige have tjekket op på det og se, om der eventuelt var sådan en. Nu giver vi lige gas her. Flint pickaxe, der var den. Super. Så det der, ind med det. Ind med det der. Yes. Sådan der. Så har vi en flint pickaxe her, og så giver vi simpelthen fuld smad på de sten der. Og hvor mange var det, vi skulle have? Vi skal lige tilbage her. Skal vi se. Skyblocks. Vi skal have... Nej, det er skystone. Fuck, mand. Ikke... Damn it. Okay. Det er skystone og ikke skyblocks. Alrighty done. Så må vi lige hen og lure her. Og se, om det hernede. Det burde det far der selv være. Hvad findes nu? Glowstone? Skystone? Ej, det er sådan noget, der kommer til at tage en krig af min ud, mand.
Holy damn. Holy damn. Hvad er det her? Factory blocks. Kan man komme længere ned, egentlig? Ah! Crap. Oh shit. Slap af! Slap af! Nej! Åh, oh, goddammit, mand. Oh my god. Okay, kan vi komme længere ned her? Hvis jeg nu... Hvad fanden er det lille her dernede? Ved du hvad, jeg tror far der selv, vi skal have lidt med. Vi skal have nogle sten med. Så nu lige tager det her. Tænker jeg lige, vi tager det her med ned. Ligesom vi har et eller andet, så vi kan hoppe op og ned på. Det skulle egentlig en meget god idé, jeg lige fik der, tænker jeg. Det ville sgu nok være det bedste. Det ville det. Hvis vi nu tager 10, ville det ikke være okay nok? Ej, hvordan vi tager den sgu lige hele vejen rundt her. Mest af alt, fordi så kan vi sgu lige... Så har vi lidt at arbejde med, og nu kommer der også... Åh, oh, kommer der en monster, mand. Lad mig nu være, for helvede. Jamen, så kom da. Så kom. Væk. Så står du der og spiller bold. Altså, hvad ved du, du vil? Ja, vi ses på grillen, mand. Hvor fanden var det, jeg hoppede ned før? Det var her. Okay, how do we do this? I... Oh my god. Jeg tror sgu, jeg dør, hvis jeg hopper ned. Men jeg er ikke sikker. Hvis vi nu... I laver sådan en der. Kan vi så det? Kan vi det? Hør, sådan. Hør, sådan. Åh, oh, shit, mand. Holy shit. Hvad fanden er det hernede? Flux blocks, okay. Og hvad er der hernede? Hvad er det her for noget? Hvad er det for noget spændende? Vi har fundet ulden! Jo, vi har fundet ulden! Og det er fedt. Det er lækkert, mand. Vi har fundet den første uld, vi skulle bruge. Fuck, hvor nice, mand. Nej! Nej! Nej, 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 nej. Are you kidding me? Are you seriously kidding me, man? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Vi skal sgu også gerne kunne komme op igen her. Sådan. Okay, hvordan kommer vi op, uden at slå os selv ihjel på nogen som helst nederen måde? Se, nu mangler jeg det der. Hvor vi lige... Bliver vi sgu lige nødt til at improvisere her. Det kan jeg sgu godt se. En mere der. Der. Og så skal jeg fjerne den her. Vi skal op og placere ulden. Det kunne være super awesome. Fordi så har vi nemlig den. Sådan der. Ej, der er langt op endnu, mand. Så den der. Der. Og hvad så? Kunne vi komme op her? Ja, det kunne vi nemlig. Sådan der. Ej, hvor er det luksus, mand. Hvad fanden er det her for noget? Var det ikke nogen af dem, der skulle samle det der? Mener jeg helt bestemt, det var. Haps med den der. Så det vi gør nu, skal vi bare lige finde udgangen. Det var der. Vi løber lige op igen her. Skal vi se her, guys. Nu skal vi se. Vi løber lige op i safety her. Fordi så kan vi nemlig forberede os lidt på, hvordan vi klarer næste ting. Jeg skal lige se her. Tilbage. Labiskastellos. Var det ikke dem, vi fik? Er det ikke sådan en der? Det er jo Ghastly Wool. Okay, det er måske dem, vi skal bruge, men sådan er det. Løber vi lige ind her, og smider det hele i på nær ulden. Det er lidt vigtigt. Det er lidt vigtigt. Im den der. Den der.
Sky Stone Block. Jeg skal ikke sikre på, om det er den. Men lige nu, der løber vi sgu lige tilbage til vores Victory Room, og så smider vi lige ulden på sin, på sin første plads her. Det er Ghastly Wool her. Så skal vi lige se Ghastly Wool, den er der. Bum! Så har vi den. Det er super, det er lækkert. Det var første stykke uld. Så nu må vi se, hvad vi så skal bruge her. Fanden er observatoriet det her. Sådan der. Og så skal vi lige se her. Vi skal lige have noget mad, kan jeg se. Det er lidt vigtigt. Hvad var det? Det var den der triple cookie, var det ikke? Den fik vi lige 9 kager ud af. Super. Den hapser vi. Bum. Sådan. Og så mangler vi de der lapis castellis ting, eller hvad fanden det hedder. Der skal jeg faktisk bruge noget træ her, til jeg kommer op og ned på. Den tager vi lige den der, og sådan der. Og så laver vi lige en lille række af dem. Og så skal vi faktisk også lige have lavet en økse. Medmindre jeg har en liggende et eller andet sted. Det tror jeg ikke. Jeg tror sgu ikke, jeg har nogen økser liggende. Har vi nogen sticks? Sticks. Det har vi heller ikke. Okay, vi skal have lavet en... et par sticks der, sådan der. Så laver vi lige den der. Sådan der. Og en enkelt økse får vi også lige ud af det der. Sådan. Og så ryger det her, det ryger lige ind i. Sådan der. Så laver vi lige ned igen. Fordi det er bare lige så, at jeg kan hakke det her træ ned hurtigere end normalt. Og vi lige skulle bruge den økse der. Det er sådan lidt, det er sådan set derfor. Men vi løber sgu lige ned igen, det gør vi da. Vi skal der ned og... score lidt af de der hvide, der er dernede. De der lamper, eller hvad fanden det er for noget. Så det gør vi sgu lige, hvis vi lige har sværet frem her igen. Lige for at være... Oh shit. Det var bare ikke det, jeg tror, det var, vel? Damn. Kom nu her. Du har da rigtig meget liv der. Hvad er det, du ved, mand? Hvor fanden blev du af, mand? Kom nu her, champ. Ej, det er svært, det er, men jeg må også være slidt nu. Sådan der. Smukt. Og hvad fanden er det der? Oh my god. Whoa. Easy, bro. Easy. Okay. How do we do this? Fand mig nej. Hvor fanden bliver nej, mand? Okay, vi jøller over. Ah shit, så står der fucking en med en bue og en pil derovre, mand. Never mind. I'm going up. Nope. God damn it, mand. Det var lidt noget møg, det der. Crap, mand. Vi skal have på en eller anden sneaky måde, skal vi have fået... Jeg ved sgu ikke, hvordan fanden... Vi skal have fået lavet noget våben, halløj. Det skal vi simpelthen have gjort. Vi skal simpelthen have fået gearet op ordentligt. Fordi det der, det holder simpelthen ikke. Det der svær der, det er så slidt lige pludselig. Så vi skal have lavet nogle svær og sådan noget. Det tænker jeg, det gør vi kraftedeme i næste afsnit. Så laver vi simpelthen de motherload af våben. Og så giver vi simpelthen gas på, at vi skal ned og fjerne de sidste sten dernede. Fordi jeg kan ikke rigtig komme til at arbejde med uden at de der... monster dernede, de er fjernet. Så det er lidt vigtigt, at vi gør det. Så jeg tænker, det gør vi sgu i næste afsnit. Mit navn er Dennis Gamer 605. Husk at smid et like på videoen og eventuelt en kommentar i kommentarfeltet, hvis du har et eller andet på hjertet. Til vi ses næste gang. Tak, fordi du kiggede med.